Jeg hedder Jonas. Jeg går på Nordskolen Grundvigsvej. Jeg har lavet en læremærke. Det er jo ikke kunne se solen. Det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Det kan være, hvis I flytter de andre billeder, så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en klitser mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja,